Hej, jeg hedder Mikkel Krogsholm, og jeg stiller op til hovedbestyrelsen i Liberal Alliance. Jeg har brug for din hjælp og din stemme, hvis jeg skal blive valgt ind. Til gengæld så får du en kandidat, der har et eneste mål, nemlig at sikre Liberal Alliance det bedst mulige valg til næste folketingsvalg. Vi skal hjælpe vores engagerede kandidater med analyser og med redskaber, de kan bruge til at fokusere deres valgkamp. Liberal Alliance er stadigvæk et lille og et ungt parti, og derfor er vi nødt til at fokusere vores indsats der, hvor vi får mest ud af det. Ved sidste kommunalvalg, der analyserede jeg mig frem til, hvor Liberal Alliances potentielle vælgere, de boede i Hvidovre Kommune. Dermed der vidste vi i Hvidovre, hvor vi skulle fokusere vores indsats. Og i sidste ende, der gav det på det. Jeg lavede profiler af vores vælgere ud fra det interne gattermateriale, som partiet havde stillet til rådighed. Her var det især de unge og de velhavende boligejere, der var nogle fremtrædende profiler. Med data fra de sidste 7 års bolighandler i Hvidovre, der segmenterede jeg de forskellige kvarterer på indkomst. Høje boligpriser lige med høj indkomst. Og jeg fandt uddannelsesinstitutioner på nettet og kollegier. Alt det data, det lagde jeg på et interaktivt kort på internettet. Det var et vigtigt redskab i vores valgkamp, så vi kunne se, hvor vi skulle hænge plakat op, hvor det var, vi skulle fokusere. Det var også et redskab, der kunne deles med de andre i Hvidovre i Liberal Alliance. Da valget det var overstået, der viste stemmerne, at vi havde ramt plet. Der, hvor vi havde fokuseret, var også der, hvor Liberal Alliance fik væsentligt flest stemmer. Det er ikke altid nemt at lave de her analyser, og det kan være svært, hvis man står ude i lokalforeningerne og skal prøve at gøre det alene. Derfor der vil jeg gerne hjælpe. Hjælp mig med at hjælpe vores rigtig dygtige kandidater ude i landet. Jeg håber på din stemme til landsmødet. Tak.